5 sange op på diverse streamingtjenester. You See, og hvad de alle sammen hedder. Og jeg kan Spotify, ja, det er det, de fleste bruger. Jeg bruger det dog ikke. Og, ja, og så kan jeg så også en anden lille interessant bonusinfo. Vi er nu blevet spillet 10 forskellige steder i verden. Lige fra Indien til Peter, du har listen. Malaysia, Thailand, Frankrig, Spanien, Grækenland og derude af USA. Det er da også fedt. Så det er en kæmpe fornøjelse at få lov at spille vores egen musik. Tak fordi I kom. På gensyn en anden god gang. Det kan være, at vi er heldige at få lavet en aftale med de rigtig søde mennesker, der er her på bølgen. I er altid så søde. Tusind tak fordi vi må komme. Vi håber, vi må komme en anden god gang. Hej. Tusind tak for jer. Hej, tak.